Det værste er smaskende sammenklappede kæber, der kører op og ned i en uendelighed. Det værste er negle, der knækker og flækker på tværs, når de bides i og tygges i. Og det værste er nakken, der knækkes, så man mærker de mange kuldegysninger klatre op af ryggraden og op til hovedet, hvor de bliver til en klam følelse af ubelejlig, uindbudt ubehag. Det værste er slubren, når den blændende og brændende væske fra skeen suges ind i kæften på en dreng, der for satan heller ikke spiser skorpen på sin pizza. Hvor usselt, uhæderligt, når den bulrende bum lukker sig foran dig, og din kostbare mereværdige og værdifulde tid flyver bort på en ikke så lyserød sky. Men hey, prøv nu lige at stoppe en gang. Gå tilbage i tiden og start forfra. Er dette virkelig det værste? Åbn dine øjne op og åbn dit sind. Åbn dine arme. Kig derefter ud i verden, og dine problemer vil pludselig blive små. Det værste er små fordavede og sultne børn, som ikke tør have håb og drømme for fremtiden, fordi de ikke ved, om de ser solen stå op igen. Og du står og snakker om pizzaskorper. Det er en ommer.